lige brillerne af. Brillerne af. Ja. Det er mine briller, der er styrke i. Jeg kan... Vil du prøve? Vi skal lige have starten her. Sådan. Så. Det var filmsprikkedel. Ja, vi skal nok her. Gymnastisering. Et velstimuleret barn. Nummer 2 er straks mere sløv. Og lidt kulsyre. Og det var sommerferien Østdag. Det var sommerferien. Har du købt det? Jeg må indrømme, jeg vil altså sige 50 kroner, så er den hjemme. Ja, det kan du se. Det er de andre også sagt. Ja. Kan vi zoome ind og sige, det er en aftale? Det er godt. Jeg laver marked. Hvad er det for nogle skoler? Du kan se den lige Prøv at se, om der ikke er fiskeleder inde i. Den skal have 3 dåser. Karoline. Hvad? Nu til vinter, når du sidder og putter dig i den mørke frakke, så kan vi se filmen sammen, ikke? Mix, men nu!
forestilling mere, Jacob? Klovne. Det er ikke klovne mere. Er hun med? Ja, så slutter lidt om det. Og lige op ad købmanden også. Det var forening. Nej, jeg ved ikke, hvor mange dage det er. Den er der fint hjerte. På et tidspunkt. Så det er, nu er du så overvåget, så du er klar, når der er en rød lampe, der lyser, ikke? Så der er optagelse. Der har også været andre gode på, ikke? Ja. Skat. Du vil bruge sådan en kapsel. Ja, der er kig på den der. Hej med dig. Det er Susanne Skål. Var det ikke rigtigt? Du spillede oveni. Den er begyndt at lave sin eget program. Der var en lampe, og så den ikke tager over. Den tyranniserer dig. Så har han for lidt. Ja, dukken med. Hvis der er Jeg skal lige ind og have nogle andre sko på. Jeg er klar til skoene med. Peter har lovet at give den gang rustjern, så mener han den stjålet. Nå, der kommer en par tøser der, ja. Røde kinder? Ja. Bare gå videre, du kommer med. Ja, der er ikke meget. Hvad er det? Hvor er alt det fra auktionen henne? Det ligger inde under grenene. Hvor går det hen? Ejerne er så lige at lægge det på her. Så er de hentet det igen, ja. Så skal kastet, skal de jo kastes på bålet. Så sig det. Den er simpelthen blevet finet så mange gange. Du skal ikke gøre. Bare fordi hans åndssvage far står. Nå, nu er der lige et billede her. Nu er der et billede.
Hvad er det, du får at drikke? En hindbær? Ja, nej, tak. Og du får Coca-Cola? Ja. Hvordan skal man det gøre? Det er herinde. Jeg synes, det brænder hurtigt ud, det bål. Hvem er det, der har lavet bål i år? Det er Rudi, det er Rudi. Ungerne kan til i det. Og solen er også ved at være væk. Nej, det kan jeg godt se. Du får en nærbild. Skal vi have lyden med? Er familieskænderi? Eller det kunne godt have været din mor. Sådan, ja. Vi må da også Der er ikke nogen måde for at få ondskabsfulde af de her. Udsøgt ondskabsfulde, det er sgu for meget. Vi må gerne give. Det er jeg ikke rundt. Ja. Jeg synes netop, hun er en udsøgt lækker dame. Jeg har tænkt på at anskaffe mig en læge snart. En læge. Og en kæft, men jeg kan ikke følge med den her, jeg har i øjeblikket. Jeg er der jo aldrig. Også lækkert hus, det er så. Så, nu har vi fået tæt op. Vi kan da godt rykke her. Og så punkt A skal ind i punkt B. Flemming. Har du sat det ordentligt op? Er det vinkelret og sådan noget? Den stol, du har stående der, det er til dig. Per, det er instruktøren. Hold lige kameraet oppe. Ja, jeg griber. Okay. Sina, du flyttede ind der i det der kæmpe der. Det har han. Det er ikke så meget. Nej, det er ikke så meget, Mathias. Nu kommer de! Kom lige her. Må jeg lige mærke? Ej, hvad er det den perverse, det med det røde tag? Ja, må der være til noget. Flemming? Ja, kommer sgu aldrig. Jo, bare roligt. Der står over dit tæt med at tage den lunde. Der ligger noget på den. Det smider bare i den der fjersæk. Hvor er min? Det er højstålslandssyg. Der er ikke nogen, der har fort. Jeg har nemlig ikke fort. Jeg tror ikke, det står i
Hej, Lille. Vil de løbe også med? Ja, men de bliver jo også ældre ældre ret. Mikkel, hvor meget er du tabt den honning? Jeg skal sige honning, for du har jo stillet annonce ud. Ja, det er for gaver. Hej og tak for det at se. Hvor meget er du tabt for din honning? Og borg og sådan noget, siger hun. Vi skal over. Det går ud fra, han er med. Altså, nu Selv man ikke er trøjlespørg, så kan man næsten lave en professionel. Fuldstændig. Jeg spørger de vel om ikke, vi skal lade hende igen. Jeg håber, jeg skrev, det var til udvalget lidt. Det er bare et spørgsmål. Det var ikke rigtigt. Det er så opgivet, jo. Der var en rigtig god sukker. Der var så nede på fedt. Det var en 60'er Det er jo en restmateriale også. Nej, det tror jeg egentlig ikke, de gør. Nej, så kommer vi derud for ugen. Der står den lille fisk, så jeg klikker over Så kommer den her universitetsby. Så gik vi ned ad strøget, da vi til torvet. Og så kom vi kom der lidt fint. Er det tyggegummi? Det er tyggegummi. Tyggegummi. går vi begge ender, mand. Det er lidt vigtigt. Jamen, så får du Det er helt af, det vil jeg sige. Det er I morgen er det 10 gange værre end det er i dag. Sidder I bare der og drikker, i stedet for at lave noget sygt? Overhovedet ikke. Og hvad er det? Nej, præko. Nej, præko. Ikke mere batteri. Ikke mere batteri.